Prøv lige at køre en samtale. Prøv at kigge på de her sandskulpturer, som ligner noget med Romerriget og en hund. Aha. Og hvordan det hele startede. Og så står der to tosser deroppe. Ja, det er der og det ser ud som om, at de skal til at stige. ja. For nogen gange godt lide det. Men jeg tror ham der, han skal endnu mere. Ja. Og... Hej! Hvad er det lavet af? Land og... Ja, ler eller noget. Ler. Og vand. Det er da ikke så svært, igen, Det ved jeg ikke. Er det ikke pærenemt? Det er også lavet Det tror jeg ikke. Specielt ikke, når du kigger på træerne derovre. Ved du, hvordan de bliver Det er lavet? lidt svært. De der træer lige der. Ja. Ved du, hvordan? Prøv lige at kravle op og pege på dem. Hvad? Det kræver tid. Masser af tid. Magnus, må jeg ikke lige prøve noget, for jeg skal lige prøve at se,